Her er min far. Da jeg blev født, plantede han sit første juletræ på en mark i Østjylland. Det er 27 år siden, og nu er det blevet til en hel plantage. Min far passer rigtig godt på vores træer, mens de vokser. Og hvis det pludselig har 2 toppe, så må han knække den ene af. Og hvis det vokser sig skævt, så må han prøve at rette det op. Efter 6-7 år har det vokset sig stort og flot. Når så julen nærmer sig, går vi rundt i plantagen sammen, mig og min far, og finder de træer, som er klar til at blive fældet. Det er også en høj sang derovre. Ja, den er god. Jeg synes, den er helt perfekt. Hvis I gerne vil have et af de juletræer hjem i stuen til jul, så kan I gå ind på hjemmesiden minfarsjuletræer.dk og købe et træ til levering på adressen. I kan også selv fælde et træ i plantagen, eller købe det fra min stand i Ørestad. Læs mere på hjemmesiden, og have en rigtig god jul.